We have the whole brand new edition over there. It is 12 days old, so it is brand new. X-46, really nice and big boat. As you can see, it is the brand new 2019 model of the X-Yachts X-46 with flexi teak on the deck. As you can see, they are using furling boom on this type of boat here. The boat type is of course Danish built, and is a combination of a race boat and a cruising boat. So and it is pretty expensive, but it is also the brand new edition. Ah, automatic. It was clever. The brand new X-46 from X-Yachts with the flexi teak, and I can see electric this sail here. Pretty high. Marine. Pretty nice. Det er sgu varmt. Ja, det er varmt hernede. Det er der. Okay. Det er lige både. Ja, det er godt.
Jeg så sådan en X45 cykel for sidste år, ja. Og meget lidt kompig, synes jeg. Ja. Men der er lige mere plads, end det kan godt lide. Han har fokuseret rigtig meget på at lave stort kompig til ja. Den her, fordi både er større, så man er mere tilbøjelig til at tage flere steder og sådan noget, så skal der så stor plads. Ja. Og det er sådan en halv og ret i hvert selv at kompig. Den der har siddet 4-5, hvor man kan bruge det samme størrelse her. Og her er det blevet meget nemmere at være dobbelt eller. Ja, men det skal vi bruge det XC. Jeg synes, der var meget mere sådan kompil. Nej, det er simpelthen. Man kan se, at det er der. Det er der mere ikke. Ja, og så ikke se, at det er den her. Og så har man så valgt en kori ombord. Ja, jeg har faktisk selv lavet sådan en kori. Ja. Okay. Der er meget forhold, at man har sejlet arbejde. Så er sejlet. Der er en opland, ja. X-Yacht bliver 40 år til næste år, så hvad skal man sige, det er mange års erfaring. Jeg er 5 designer sætter i England og sætter og tegner på alt det her, simpelthen bare for at lave de lækreste og mest optimale løsninger. Okay. Oh my god. Jeg spiller lige nogle ekstra rækker i losset her næste weekend, så kan det være, at jeg kommer tilbage. Okay. Og jeg er min egen bank. Ja. Jeg er ikke sikker på, at jeg er helt vildt ved det der. Jeg er sikker på, at jeg er helt vildt ved det der.